Åh, det var højere op, end jeg forventede. Shit. Okay, jeg kan komme derind. Skal jeg det? Ej, jeg kan lige... kan lige check it out. Uppercut! Rimelig satisfying, om at se sådan en simpel kampsystem, men alligevel skide skæg. Okay, den er jo bare pisse easy, medmindre du går efter alle orbsene. Så er den bare mega svær. Ej, så er den nok lidt mere irriterende, man skal nok lige tænke sig om. Hvor går den der op til? Ja, whatever. Wait a second, det var sgu nok der, jeg skulle op. Nu er det pisse. Awesome. Hey, sjovt. Jeg tror den næste sådan platformudfordring og shit og befrielse af hovedkarakter eller fyr eller for helvede. Havde noget med os. Er I ikke bare glad for at det ikke lå din skærm? Det er også fordi så skulle jeg reagere rigtig meget. Ja, kom så. Og så pause. Okay, let's do this shit. Der har jeg været, vi er til næste. Men lidt, jeg fandt aldrig ud af, hvordan... Nå. No. Oh, fucking no. Awesome. Hvis jeg kan sådan... Nej, jeg ved ikke, hvad den er til. Før nok, vi fortsætter bare. Okay, jeg landede ovenpå den. Jeg troede, jeg havde gribet fat, men det gjorde jeg så ikke. Nej! For helvede! Kom nu. Virkelig åndssvagt, der. Burde ikke tage så mange forsøg. Men det gør du åbenbart. Det er en kæmpe nø. Det her spil. Nej, det var ikke meningen. Det var ikke meningen. Åh, godt. Jeg havde lige at cancele den der. Jeg havde bare rullet og så bagefter hoppe normalt. Bare for at få tiden til at gå. Men det var åbenbart en meget, meget dum idé. Okay, okay. I got this. Sådan der, ja. Håber virkelig ikke, det er sådan et bonussted. Jeg håber, det er det her sted, jeg rent faktisk skal hen. Jeg skal bare lade mig fuck det op. Hvorfor vil jeg det ikke dobbelt op? Christ. Det forstår jeg virkelig ikke. Hvorfor han ikke gad det lige der. Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg blev ved med at dræbe ham der. Han har ikke gjort mig noget, han stod jo bare i vejen, det var sådan for ham. Men jeg er nu. Okay, jeg got this. Oh, lige før jeg ikke havde den. Bare lad den komme til dig. Okay. Jeg tror, jeg bliver nødt til at satse på nogle rolls her, selvom jeg virkelig er rimelig upræcis, når det kommer til det. Ah, okay. Ja, vi tager den lige her, når den kommer lige. Mig med. Prøv at se sådan. Og endnu en. Christ. Awesome. Crap. Anytime. Anytime. Sådan der. Det har bare været et rigtigt sted der. Og ikke et falsk sted, nej. Men et sted, der rent faktisk har nogen betydning. Are you fucking kidding? Bare for at gøre det lidt hurtigere. What? Are you kidding me right now? Fuck's sake. Okay, hvis jeg bliver nødt til at redigere det her. Hvis det sker en gang til, så er den der så vanlig. Jeg vender tilbage, når jeg fucking har taget mig sammen og kan finde ud af det her shit. Det var godt nok ridiculous, at det skulle ske det der.
bare, jeg kom til at røre to platforme i et spring, og så var jeg bare doomed. Doomed, I tell you. Det er bare noget. Gør virkelig ikke. Kom nu, Jack. I trust in you. In Jack, I trust, og det der. Og det der gøjl. Det var skæv. Okay, vi vender tilbage lige om lidt. Lige om lidt. I skal ikke se på mere der. Vi vender tilbage lige om lidt, når jeg tager mig sammen. Og vi er tilbage. Det ser ud til, at jeg respawner her åbenbart, så... så kan I da også lige se mig fejle lidt her, fordi det er garanteret. Vældig... Sjovt! Nej, jeg var næsten... Grøn! Grøn det til sidst, okay. Hvad er der ellers, hvis jeg lige kan... glemme lidt over? Gul er også... Ah, come on, jeg double jumpede. Lav et double jump. En double robber. Oh yeah, oh yeah. Og den dag, så kører vi sgu. Sådan. Fedt. Skal jeg lige tilbage og have noget mere af det juice. Kører vi sgu. Jeg får mig ikke for sjov længere. Jeg frygter virkelig, at jeg har brugt al min tid på sådan et bonusrum. Det er selvfølgelig fint nok, og det er da fedt nok, at man bliver belønnet for at udforske det. Det er slet ikke det. Jeg har bare håbet på meget mere. Okay, kom så. Se, jeg kan bare ikke dø der, fordi jeg ved ikke, hvordan de checkpoints de fungerer i det her spil. Så... Okay, skal jeg så her. Okay, den hopper jeg på. Den er bare på den dag. Åh, oh, shit. Åh, oh, yes. Awesome! Så var det faktisk ikke et bonus sted for at sige det på den måde. Set me free! You go do that. Fed. Let's go climb up those platforms. Ja, lad os. Det blev bare sweet. Sweet 16. Okay, nu passer det sammen. Så passer pengene, Christian. Jo. Oh, oh, MLG. MLG, hvad sker der? Hvorfor får jeg ikke snart opkald, hva'? Det er jo vanvittigt, det her. Kæft, mand. Det er jo sindssygt. Kasper ville være stolt. Herre! Okay, super. Godt kamera der. Åh, nice. Det er så fedt. Det er så tæske fedt. Prøv at se, hvor smooth det er. Smoothie. Ej, prøv at se hvor smooth det er. Tæske lækker. Åh, det nåede jeg lige med min fede skaldpande. Lige i dag, ja. Lad os bare tage en hel runde. Hvorfor ikke? Yeah! Sådan! Det var den sidste. Yeah, flex those muscles. Sådan. Combine my green eco power with the other three sages, and together we'll open the shield door surrounding the precursor robot. Yeah, that sounds like a good start. And then after you guys open that shield, what are you gonna do about the robot? Nothing, Daxter. We have to keep the shield open.
It's up to you two to figure out how to destroy the robot. Selvfølgelig. Oh, great. I get to help the guy that turned me into a furball destroy the only person who can turn me back. First, save the world. Then we'll try to convince Gaul to help Dexter. You're too late, Seamus. Once I possess limitless dark ego, I will have the key to creation itself. This is madness. Releasing that much dark ego will destroy everything we know. Just look what it's done to you. It has given us a beauty beyond anything you could understand. I ready. Beauty? Have you two looked in the mirror lately? Just wait until we open the silos, little one. You think short and fuzzy is bad. And to think you two traveled all this way for my help. Fools! Enjoy your front row seats to the recreation of the world! Oh shit. Så går det amok der. Så skal vi smadre den myresluer, hvis I kan se sammenligningen der.